Altså, vi havde omkring 70 gode kunder i Danmark og udlandet, og de var kommet meget organisk ved inbound kanaler. Men nu så vi en mulighed for at sætte mere fokus på outbound og finde en skalerbar salgsmodel. Så vi var egentlig ude at rejse penge og kompetencer til salg og marketing. Det var fordi, vi mente, at det var den bedste mulighed for at tabe ind i et meget stort netværk af meget dygtige enkeltpersoner, der lægger deres egne penge og deres egne kompetencer på bordet. Og det betød noget for os, at vi ligesom kunne gøre håb om at finde netop de rigtige folk. Den har været rigtig god. Vi har fået god briefing hele vejen og forstået, hvad processen var. Og efter vi så havde pitchet ud til netværket, så blev vi kontaktet, og vi kunne se inde på det her online site, hvor mange der var interesseret, og vi havde nogle gode indledende samtaler. Så var der nogen, der hoppede fra, og nogen, der hoppede på, og så blev det mere og mere intensivt med de investorer, som vi så var heldige at få med i dag. Så vi har gennemgået en lang proces med en masse samtaler, personlighedstests, dybe analyser af vores økonomi, ekstern due diligence af vores teknologi. Så det har været en utrolig grundig proces. Jeg synes, den har været rigtig god, fordi det har været meget fokuseret på fornuftige punkter. Altså, vi har ikke følt, at vi har skulle levere en masse information til noget, som ikke gav nogen mening. Altså, det har været meget at trykprøve forretningsmodellen, teknologien. Vi har haft et eksternt firma til at lave en technical due diligence på vores produkt. Så var det også meget om at finde ud af, om vi havde en alignment med investorerne, om vi ville det samme. Så vi har sågar lavet strategidag, inden runden blev lukket, simpelthen for at finde ud af, om vi ville i samme retning. Og så har vi, hvad også meget væsentligt, haft personlighedstests, TT38-tests, som vi alle sammen har fået lavet, både investorer og os, for at finde ud af, hvor vores personligheder matchede godt, og hvor der kunne være nogle gnidningsflader. Så det har været meget fint, at man også forstod forskellige fordele og ulemper ved at samarbejde i virkeligheden. Så på den måde så tror jeg, at vi alle sammen føler os meget sikre på, at vi har lavet et godt match. Altså af de elementer, jeg nævnte, der vil jeg nok sige, at jeg synes særligt personlighedstest og diskussion omkring, hvordan matchet er både internt i vores ledelsesteam, men også med investorerne, har været særlig værdiskabende for mig. Fordi det har gjort, at man på en eller anden måde næsten fik en varedeklaration på de mennesker, man skal samarbejde med, og man lettere kan komme med problemer i forkøbet. Det har næsten været det vigtigste. Altså, det er jo kemien, der afgør, om det på lang sigt bliver en succes. Selvfølgelig også andre ting, men altså, hvis ikke den er der, så kører samarbejdet ikke. De første henvendelser, jeg havde fra dem, der synes jeg, de adskilte sig fra mange andre, jeg har talt ved, at de ikke stod og mødte mig som købere, at de faktisk stod og mødtes som nogen, der kunne bidrage med noget og ville være med til at udvikle virksomheden. Og det synes jeg var helt anderledes. Der kunne jeg se meget mere, at det var en teamopgave, vi skulle i gang med, hvor jeg nødig ville stå og skulle føle, at jeg hele tiden skal rapportere af til nogle investorer, som stiller en masse krav, som jeg har fornemmelse for, nogle gange sker i investorkreds. Det har været rigtig godt. Bare for at komme med et konkret eksempel, så har Peter og jeg, vi har haft et ugenligt 2-timers møde, hvor vi er i gang med at forfine vores nye salgsstrategi. Vi har lavet utrolig hurtig fremdrift, og det har været meget, meget fint med den sparring der, som virkelig gør, at vi kan eksekvere på vores nye strategi. Og vi er også nu i gang med dashboards og rapportering med Michael på andre områder. Og her fra næste uge, så starter bestyrelsesarbejdet op. Jeg har slet ikke nogen negative erfaringer. Det har kun været godt indtil videre. Altså helt konkret, så de kompetencer, vi har fået ind nu, det er en masse salgskompetence. Det er finanskompetence, så vi er sikre på, at alt kommer fuldstændig i orden til næste runde. Og det er nogle af de primære kompetencer lige nu, vil jeg sige. Jeg vil nok give dem det råd at lave en meget god forventningsafstemning og sørge for at kigge på kemien, fordi man skal samarbejde i mange år. Og hvis den ikke er der fra starten af, så kommer man jo heller ikke til nødvendigvis at være der senere hen. Så det vil jeg synes var vigtigere end så mange andre ting. At de faktisk har lysten til at bidrage og træde aktivt ind i virksomheden, hvis det er det, man selvfølgelig vil have.